wish for my survival. She entrusted her blood to me, a gift to ensure her beautiful world came to fruition. Damn you, Lakri. Hallo? Hej Stine. Eline. Nej, det gør du ikke rigtigt. Ja, det har jeg. Hvordan har du det? Jeg har det okay. Jeg har lungebetændelse. Ja. Må jeg spørge, hvorfor du var indlagt? Det var fordi, nu skal jeg lige huske tilbage. Jeg har brug for en pause. Okay, ja, det så der indlagt. Ja, jeg var indlagt i 6 dage, så det hjalp. Jeg har fået det bedre i hvert fald. Nå, det er godt. Det er Ja. godt. Og går det okay? Ja, det går udmærket. Jeg ligger bare syg. Så. Ja, jeg er rigtig glad for at bo der. Jeg har aldrig nogensinde boet et sted, hvor jeg har fået så meget støtte i mit liv. Selvom det er svært, selvom jeg får meget støtte, så er det stadig nogle gange lidt svært at få en hverdag til at køre, ikke? Og så at have en hverdag, der ligner andres ude i den virkelige verden. Men jeg prøver så meget, som jeg kan. Men jeg nævner det tit, men jeg ved ikke, hvad jeg skulle have gjort, hvis jeg ikke har boet her. Jeg er super glad og taknemmelig for alle de mennesker, der er. Nej, jeg er glad for at høre det. Det er da fantastisk. Ja, med den støtte man får, ikke, og der er også mange, jeg tænker tit på, der er mange, hvorfor de ikke beder om mere hjælp, hvis de, men det kan også være, de har svært ved at sige det, ikke, nu skal jo ikke give råd til, hvad de skal gøre, det bestemmer de selv, men jeg gør det i hvert fald, griber hånden lidt og rækker hånden op i vejret, hvis jeg har brug for hjælp, og siger, hey, har du ikke, kan du ikke, jeg har lige brug for at snakke med dig, eller... Ja, det er jeg simpelthen glad for at høre. Ja, så kan det godt være indlagt nogle gange, men altså, det er bare, sådan er det nogle gange. Jeg har en diagnose, og det bliver nødt til at forholde mig til. Jeg kan altså ikke klare hele verden alene. Nej, selvfølgelig ikke. Og hvad, er du stadigvæk oppe i behandling på misbrugscenteret? Ja, det er, jeg tror snart, jeg skal til mødet op. Jeg skal til noget udtrapning. Okay. Af det der Suboxone, jeg får. Suboxone, det er et erstatningspræparat i stedet for heroin. Okay. Men det nu det har været på i 3,5 måneder nu. Ja. Og det skal jeg snart trappes ud af. Ja, fedt. Så jeg ikke er på... Ja, det er det. Og hvad med Antabus? Er du også? Ja, det har været på 1,5 år nu. Ja. Og det er godt. Ja, det fungerer rigtig godt. Kasper. Ja. Kan du huske, at vi talte på et tidspunkt om Megaflex? Ja, det kan jeg godt huske. Ja. Hvad tænker du om det nu? Jamen, jeg tænker, det vil jeg gerne. Jeg vil gerne prøve at give det en chance, men jeg kan ikke gøre det 5 dage om ugen, men hvis vi kunne sige sådan noget... Hvis vi kunne sige sådan noget... 3 dage om ugen? 2 dage om ugen. 2 dage om ugen. Det vil jeg gerne. Jeg ved i hvert fald,
ikke? Ja. Men jeg ville egentlig gerne, fordi jeg havde bedt om at du har jo noget... Altså, Det skulle godkendes af en psykiater, ikke? Ja, og jeg har ikke rigtig hørt fra... Kan du huske, altså, hvad den psykiater hedder? Jonathan, mener jeg. Johannes eller Jonathan, en af tingene. Jeg ser meget sjældent. Nå, det er meget sjældent. Okay. Ja, jeg må se. Jonathan hedder han. Okay. Hvor tit ser du ham sådan? Aldrig næsten. Okay. Det er kun lige, hvis han kommer ned sammen med en sygeplejerske og skal spørge lige kort, hvordan det går, eller hvis det er, de mener, jeg har brug for en indlæggelse, eller hvis jeg skal, eller hvis de mener, jeg skal have noget medicin sådan her for dagens dato og fremad, fordi at de kan se, at jeg ikke har det så godt, eller ikke sover om natten, eller... Så hvad for noget medicin du får nu? Så... Ja, jeg får noget depotmedicin, Risperdal, hver 14. dag, sådan en skud i ballen. Hvad er det for noget medicin? Undskyld. Risperdal, Risperdon. Yes. Risperdal. Ja, Risperpolet hedder det også, der er mange navne. Okay. Så det får jeg hver 14. dag. Okay. Får jeg noget aftenmedicin, noget der hedder noget Suprexer. Okay. Antipsykotisk medicin. Ja. Og det hedder også, det hedder Suprexer og Olanzapin. Der er også nogen, der kalder det Salasta. Okay. Det får jeg hver aften til at sove på. Okay. Og det hjælper dig ganske. Ja, og så når jeg er indlagt, så får jeg Stesolid. Okay. Som der hedder Diazepam. 3 gange 3 morgen, middag og aften, ikke? Okay. Og så får jeg den her, så får jeg det her, hvad er nu det hedder, erstatningspræparat for misbrugscenteret. Buprenofin. Buprenofin hedder det faktisk. Okay. Men, ja. Okay, super. Men det er jo så fedt, at du har lyst og mod på at komme lidt ud. Ja, det vil jeg rigtig gerne. Noget andet, ikke? Jeg vil gerne ud og lave noget, faktisk. Ja, det kan jeg godt forstå. Og det, også selvom jeg er syg, også selvom jeg er syg og har en diagnose, så vil jeg altså stadig gerne have chancen for, at jeg kan komme ud og lave noget, og også vise jer også noget værd. Men jeg tænker, at jeg vil prøve at spørge Perry, om han ikke lige kan hjælpe med at få den der erklæring derfra, fordi det er noget tid siden, jeg har bedt om den, og jeg ikke har det hørt fra dem. Jeg kan da bare gå ind og sige det til ham. Hvad hedder den erklæring? Det må du rigtig gerne. Jamen, hvad hedder det? Statusattest hedder det. Statusattest.